Okay, så vi starter med sætningen. Vi har 2 punkter. X1 og Y1 og X2 og Y2. Og de er lineære sammenhæng. Og A er handlingskoefficient. Og den ligger på en lineær sammenhæng, som er fx lige med ax plus b. Og så tegner vi en graf for lineær sammenhæng af fx er lige med ax plus b. Når jeg laver det beviset, og det jeg sagde, det var f x er lige med a x plus b. Og så har vi nogle ligninger. Og så sætter vi lineerne sammen. Og så ophører vi minusparentesen, så den skal se sådan her ud. Og så opgår vi de to her. Sådan der. Og så sætter vi A uden for parentesen. Så dividerer vi x2 minus x1 på begge sider. Og så x1 må ikke give det samme, fordi så ellers giver det 0. Og så skal man huske, når man har lavet det her, og man er helt færdig, så skal man lave bevistegn.